er jeg kommet til Amsterdam, og jeg tænker, at jeg vil lave en lille følg med mig rundt video her i byen, fordi jeg skal ud og gå lidt på opdagelse, se hvad Amsterdam har at byde på. Jeg har været her før, men selve Amsterdam byen har jeg ikke gået så meget rundt i, sådan inde i centrum, så det skal jeg så gøre i den her omgang. Jeg er her i 2 dage, så der kommer til at være lidt af hver. Amsterdam er jo en by, der er meget kendt for deres vandkanaler. Der er meget kendt for deres kanaler og en masse bådfartsture. Så er det en by, der er kendt for at være en cykelby, hvor der bliver cyklet rigtig meget. Og det kan jeg sige med det samme, at det er det. Den er helt stensikker. Det er næsten lige så meget som at cykle i København. Jeg vil dog stadig våge at påstå, at København stadig er en mere cykelby end Amsterdam er. Men i modsætning til visse andre europæiske byer, så det her er helt klart en cykelby. Så er Amsterdam også kendt for deres lovlige hash. Jeps, det er lovligt at købe hash i Amsterdam. Dog mindes jeg, at der for noget tid siden blev sat nogle restriktioner på, sådan så at der er et eller andet med, at det ikke er alle turister, der bare kan gå ind og købe hash. Jeg kan ikke helt huske reglerne, fordi at det er ikke noget, jeg gør mig i, og det er ikke noget, jeg har tænkt mig overhovedet at skulle gøre mig i, så jeg kender ikke til reglerne. Jeg mindes bare at have læst noget om det. Så er Amsterdam jo også kendt for deres lovliggørelse af prostitution. De har jo et helt område, som hedder Red Light District, hvor at der er en masse piger, der står meget let påklædte i vinduer. Det kommer jeg altså ikke til at se noget af i den her video. Jeg beklager meget. Det er ikke det, jeg skal ud og søge. Så det her det er en video om mig, der går rundt i Amsterdam og kigger specielt rigtig meget på arkitekturen. Jeg synes, Amsterdam har nogle helt fantastiske huse. Så det bliver primært det, som det her kommer til at handle om. Så se, hvad jeg laver, og bare hygge med mig i løbet af de her dage. Og måske blive inspireret til selv at tage en tur hertil, hvis I ikke har været her. Eller også så måske blive inspireret til at komme tilbage, hvis I har været her. Så jeg håber, at I vil følge med mig rundt. For hvis I vil det, så bliv hængende. Så sidder jeg her og prøver at lægge lidt neglelak på, og jeg prøver lige at se, om I kan få noget af den udsigt, jeg har. Det er lidt ærgerligt, der er de skodder for, fordi der er en super flot udsigt over Amsterdam. Men jeg tror, de får, når det enten er meget vind eller meget sol, for at det ikke skal blive enten så varmt, eller for at ruderne ikke skal stå og blafre. Jeg er ikke helt sikker, men så jeg sidder og hygger mig her med min dyne og neglelak, og
Jeg har nogle nødder med og en flaske vand, og bagefter tænker jeg, at jeg skal sidde og læse lidt i nogle brochurer og finde ud af, hvad jeg skal ud og se i dag. Så er det blevet frokosttid. Jeg har købt mig en mozzarella tomatsalat med rucola og grøn pesto. Simpelthen. Og det er bare købt i et af supermarkederne. Og så har jeg selvfølgelig noget vand til. Men lidt frokost, og så skal jeg ud i byen. I kan lige få et kig ud af mit vindue. Så jeg sidder her og spiser frokost med en fantastisk udsigt. Så er min ferie her i Amsterdam ved at være nået til vejs ende. Jeg sidder her og venter på, at min kæreste kommer hjem, så vi kan tage til lufthavnen og flyve videre ud i verden. Amsterdam er en super hyggelig by. Det kan jeg kun bekræfte. Super hyggelig by. Så jeg vil bare sige, at det har været en meget kulturelt anderledes oplevelse, som jeg har nydt rigtig meget. Og hvis I tænker, at nogle af de klip, der har været her, det har været meget det samme, så det er altså fordi, jeg har været rigtig meget ude og kigge i butikker, og der er jo regler for, hvad man må filme og ikke må filme. Så for ikke at komme i kampulation eller overskride nogle af de regler, har jeg simpelthen valgt ikke at filme inde i butikker. Men der er rigtig mange gode butikker. Så ja, det har været en rigtig hyggelig tur. Og når den her bliver uploadet, så må vi se, hvor jeg befinder mig i verden. Det er ikke helt til at sige, hvornår jeg kan komme til en computer og net igen. Så nu vil jeg pakke det sidste færdigt, og så vil jeg smutte videre. Så kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej!